Jeg har Dennis med på telefonen her. Dennis, I har gang i noget popcrawl nu her på lørdag. Hvad er det for noget? Jamen, det er sådan set lidt et for sjov arrangement, kan man sige, der startede med en idé, som lige pludselig blev meget stort, fordi det blev meget omtalt ret hurtigt, fordi at vi inviterede jo nogle røvfulde mange mennesker. Og så gik det jo lidt på tale, og så vi blev bare nødt til at gøre noget seriøst ud af det, tænkte vi. Og vi fik jo hurtigt lukket de der mennesker med. Et maksantal på 25 er vi. Og hvor skal I så hen af her på lørdag? Og vi skal jo 11 steder hen. Vi skal hele byen rundt. Vi starter ude på Torvbodegaen ude i Dalgas klokken 1. Og så efter tidsplanen i hvert fald skulle vi havne ned på Jørgen Bull klokken 12:30 om natten. Og det tager omkring 11,5 time. Og det er noget med, at I skal have en genstand på hver værtshus, I går på. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Det har minimum. Som minimum, ja. Jeg er også lige Anders med. Som minimum, ja. Og man er nok nødt til at have 2 det første sted, så man ikke halter ud derfra, jo. Ja, men det er også det. Jamen, jeg tror, at folk de skal nok ende med at have smagt på de fleste varer, inden vi er færdige. Men jeg skal lige høre jer, hvor har I fundet alle de her mennesker, som gerne vil med? Jamen, Facebook blandt venner og kammerater, der er inviteret, og så har de inviteret nogen, og så har der været stor deltagelse omkring det, men vi måtte jo sætte et maksimum antal på de 25, fordi vi kunne ikke lige sådan på forhånd vide, hvor mange mennesker de hver især de forskellige beværtninger, hvor meget de lige kunne håndtere for ind ad døren på en gang. Så vi tænkte 25, det skulle nok et fint nok antal. Okay, men hvis det her nu, det bliver en succes, hvad jeg også tror, det nu bliver, kunne man så forestille sig, det er noget, I vender tilbage med i løbet af året? Helt sikkert. Vi har allerede lidt på tegnebrættet, har vi tænkt på, så frem det bliver en succes selvfølgelig, og hvis beværtningerne er med på ideen igen, så har vi en idé om allerede den 2. november til J-dag simpelthen, og så tage rundt og få julebryggen. Det bliver simpelthen en mærkedags arrangement. Tror I så ikke, I får brug for et par rullestole til den dag, når det er juleølsdagen? Jo, men hvis du kan finde en sponsor, så har vi glædet imod det, og det er helt sikkert. Ja, det er til alt. Men vi har jo også vi har været så utrolig heldige og har fået nogle sponsorer, nu vi er inde på det. Christensen Lyd, en af vores fælles venner faktisk, har sponsoreret et gavekort til en værdi af 1.100 kroner til hans studie. Folk, de kan komme ned og synge på sammen. Det er til en konkurrence, vi holder i løbet af aftenen. Det er vi ikke rigtig lige helt planer om, hvad det bliver af konkurrencer endnu. Okay. Og i går fik vi lov af Skive Festival at få, de vil sponsorere et weekendbillet til en værdi af 600 kroner. Er det så til den, der holder sig oprejst i længst tid, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke helt. Altså, det bliver sådan lidt, jeg tror, det bliver lidt noget spontant, når vi finder på. Hvad? Det er altså også det sjoveste, når det bliver mere spontant. Det er det helt sikkert. Ved du hvad? Jeg håber, I får en rigtig god popcrawl. Jeg var lige ved at sige druktur, men det er jo druktur/popcrawl, det her. Det er kampdruk. Kampdruk. Der var den, ja. Det er det rigtige, ja. Jamen, jeg vil sige god bedring på søndag, så. Mange tak. Jo, tak for det. Og tak, fordi I er med her. Jamen selv tak.